rigtig mange kunder spørger, hvilken catcher skal jeg vælge? Og derfor har vi taget Rasmus med i dag. Fordi Rasmus, du er jo en badminton-nørd, ekspert, må vi sige. Tak. Og du vil gerne hjælpe os med at finde ud af, hvad der er vigtigt, når man vælger en ny catcher. Ja. Måske det er en kort forklaring om, hvem du er, til vores seere derhjemme i stuerne. Jeg hedder Rasmus Skovsen, og jeg kommer fra ASL, og vi er specialister, vil jeg sige, inden for både fjerbold og badminton-catcher. Og jeg prøver at love Mikkel og hjælpe ham med at finde lidt frem til, hvad er det for nogle parametre, der gør sig gældende, når man skal vælge en ny catcher. Ja, og et spørgsmål, som mange måske kigger på vores hjemmeside og ser, fleksibilitet. Ja. Fordi en catcher har jo en flex, og måske får den her at forklare, hvad er egentlig forskellen for til det? Men når man snakker fleksibilitet, så snakker man jo typisk om catcherens skaft. Og der kan den være medium flex, eller stiv, eller ekstra stiv. Men langt hen ad vejen, så handler det om, hvor meget den kan give sig, rammen. Og en blødere catcher genererer noget mere fart og noget mere power i den slag. En stivere ramme giver noget mere kontrol og føling. Man kan både snakke om stivhed i skaftet, som er det typiske, egentlig også op i hovedet, hvor det handler meget om, sådan, om catcheren kan være sådan torsionssikker. Det betyder, at den sådan rolig og stabil i slagene, at den i fuld kontrol, men også, at man måske kan strenge en lille smule hårdere, hvis det er en stivere ramme. Så hvis jeg har en kunde, der siger, at jeg er lige begyndt til badminton, hvad er så vigtigt i forhold til ham eller hende, når hun skal vælge en ny catcher? Så vil man typisk skulle have en catcher, som er blevet blødere, hvor du får lidt mere hjælp i din slag. Det vil sige, når du er presset på baglinjen, så kan du egentlig nemmere få den til modsatte baglinje, han har sagt. Hvorimod, hvis man er top elitespiller, jamen, så har du ikke så meget behov for farten måske, men måske mere, at du kan kontrollere alle dine slag, og dermed får en lidt stivere ramme. Ja, så er der balancen, fordi folk tænker, hovedtung, det er måske den vej, hovedlet eller even, men hvad giver de forskellige ting af egenskaber til ens spil, når man så har catcheren i sit spil? Ja, man kan sige, at definitionen på balancen igen, når man læser de specs, som står under catcherne inde på jeres site, jamen så betyder det egentlig, når der står en balancested, for eksempel 300, så er det målt 300 mm fra bunden af catcheren op i rammen. Og balancepunktet, jamen det er egentlig der, hvor catcheren balancerer. Hvis man læser på de numre, der står, jamen så kan man sige, at typisk, hvis en balance er 300, og det er over, jamen så er det en lidt mere hovedtung catcher. Balancen under 300 kan være sådan even balanced eller hovedlet. Og så tænker folk, jamen hovedtung og hovedlet, altså hvad giver det måske mig som spiller på banen? Er det power, man gerne vil have? Er det kontrol, eller er det mere fart? Hvad kan man så tænke over der, når man vælger en ny catcher? Jamen det er lidt, altså balancen, det er jo meget omkring farten og poweren af slagene, vil jeg sige. Men det handler også meget om, hvad er det for en spilletype, man er. Altså igen, hvis man snakker om fleksibiliteten i skaftet, jamen har du en blødere ramme, jamen så har du også typisk måske en lidt mere hovedlet catcher, får du farten fra skaftet, og ikke så meget fra tyngdekraften. Så det handler meget om, igen, hvem er du som spilletype? Og man kan sige igen, sådan generelt, så vil jeg jo sige, at de bedre spiller stivere rammer og lidt mere hovedtung catcher. Ja. Og så er der vægten. Ja. Fordi at der er jo vægt fra måske sådan 70 gram til 90 gram, sådan cirka, og hvor mange ligger omkring de der 83-84 gram, men hvad gør det her forskel også? Det er jo også forhold til fart og power, tænker jeg. Ja. Balancen i catcherne er et mere primært parameter frem for den samlede totalvægt. Men igen, de lette catcher, hurtigere catcherføring, måske sådan lidt mere sådan kontrol for den lidt mere uprøvede spiller. De lidt tungere catcher har du mere stabiliteten, og den måde man sådan kan lave, catcherne lette på er egentlig til råmateriale ud af catcheren. Det man så får du heller ikke helt den samme stabilitet i de helt lette catcher som i de tungere catcher. Og så nu er jeg jo en gammel dubbelspiller. Ja. Og mange spørger faktisk også, altså er der forskel på sådan single og double catcher? Er det en ting, eller er det bare sådan en skrøne, som man kan sige? Jeg synes ikke, det er det, man skal vælge catcher på baggrund af, om du spiller måske på et lavere niveau, om du er en singlespiller eller en dobbeltspiller. Men man kan sige generelt set, så er der måske flere sådan på et lidt højere niveau af dobbeltspillerne, som spiller med stivrammer. Og det handler også om, at når spillet går hurtigere, at hvis du har en ramme, der er helt stiv, så er den også hurtigere sådan i balance. Den står ikke sådan at vibrere. Og hvis catcheren den skal være i 100% balance, for at du kan slå næste slag, jamen, så kan det godt være en idé at have lidt stivere catcher, hvis du er dubbelspiller. Ja. Men omvendt kan man sige, det handler mere om, hvem du er som spiller, hvor meget du kan, mere end jeg synes, hvad det er for en kategori, du spiller i. Ja. Og så den sidste ting, som vi snakker meget om her hos os, det er jo forhold til selve opstrengen i catcheren, fordi der findes jo de her strenge, der sidder i fra starten af, lavet ude i Asien, men nogle catcher kommer også uden strenge. Ja. Så
Er det vigtigt at købe en ny? Er det fint, det der sidder i ketchup fra starten? Hvad er sådan en holdning til det, og hvad betyder det egentlig i forhold til både måske hårdhed og spilegenskab? Jamen igen, så er vi... som udgangspunkt vil jeg jo sige, at man skal få en ny opstregning i sin ketchup. Ja. Og jeg synes, man godt sådan kan karikere det en lille smule og sige, at opstregning godt sådan kan være lidt sjælen i ketchupen. Forstået på den måde, at at have en dyr, lækker ketchup, men med en halvtam opstregning... Det er ikke helt sammen. Det fungerer ikke. Nej. Så er det altså bedre at spare et par 100 kroner på ketchupen og så putte en ny opstregning i. Ja. Men man kan sige igen, hvis man snakker om, hvad for en opstregning man så skal vælge, jamen så er det igen parametre, som hænger sammen med resten af din ketchup. Igen, der kan man opnå lidt det samme. Vi sådan sammenligner meget sådan en opstregning her med en trampolin. En hårdere overflade gør, at du kan hoppe meget præcist. Det vil sige, at du får en meget præcision i din slag. En lidt blødere får du mere sådan en trampolineffekt, men omvendt så er den måske ikke helt så nem at kontrollere. Og det er igen parametre, som man kan få ned i sin ketchup også, hvor man også godt kan tage højde for det, når du vælger din ketchup. Forstå på den måde, igen, hvis du går ind og tager et skaft, som er blødere skaft, kunne man godt kompensere en lille smule for et blødt skaft ved at putte en hård opstregning i. Og modsat med en lidt stivere ramme, putte en lidt blødere opstregning i, en lidt stivere ramme, hvis det er det, man har behov for. Ja. Så måske lige bare lidt for at opsummere, nu står man måske på hjemmesiden her og tænker, det var mange svar, men hvad er sådan lige måske sådan, hvis man skal have 3 tips, hvis man skal sige, man er måske begynder, underspiller, motionist, hvad er så 3 vigtige ting, og måske også modsat, hvis man er turneringsspiller, elitespiller, hvad er så 3 måske ting, man skal gå efter, når man er i den kategori? Altså, jeg vil sige, at jeg synes, de 2 vigtigste parametre, det er balancen i rammen, og så synes jeg, det er stivheden. Og stivheden, altså, det er sjældent, man kommer sådan rigtig galt afsted med at købe noget forkert, men man kan godt købe noget, der er bedre for en. Men jeg synes, at stivheden er ret vigtig. Er du en ungdomsspiller, er du en spiller, som måske ikke altid lige har nemt ved at få den fra baglinje til baglinje, så lad være med at købe en for stiv ketchup. Få en lidt blødere ramme i. På samme måde også, balancen kan også kompensere en lille smule for det, at hvis du er bevidst om, hvad det egentlig er, du har lyst til, og hvad du føler behageligt i hånden, ikke? Altså hvis du har en lettere ramme, den giver dig måske en lidt hurtigere ketchupføring, det gør det lidt nemmere at håndtere. En tungere ramme, måske lidt mere fart. Ja. Men igen, ungdomsspillere vil jeg sige, de yngre spillere, de er mere urutinerede, ikke for tung en ramme, ikke for stivt skaft. Og de gode? Det modsatte. Ja, jeg vil sige, et stivere skaft og gerne en lille smule mere hovedtyngde. Jeg vil sige, totalvægten på rammen, om den hedder 73-90, de følger mange gange med de specs også, at de hovedtunge ketcher og de stivere ketcher er typisk også de lidt tungere rammer. Så jeg vil sige, altså, følg op på, hvad skal stivheden være i din ramme, og hvad er balancen i din ketcher.